Da nytåret var frisk og nyankommet, fik hoffet serveret to gange at spise. Så snart kongen med hans riddere var samlet i hallen, afbrød kapellet desmessen. Den første ret blev annonceret ved en fanfare af trompeter under farvestrålende banner. En ny lyd opstod ved mødet mellem trommer og ædle sækkepiber. Vilde og opildende melodier vækkede ekkoene, så mange et hjerte sukkede fulde af des toner. Elegante kødretter fulgte efter en overflod af friske portioner, og så mange retter, at det var svært at finde plads til dem på duen. Hver mand tog for sig, uden tøven, til sit eget behov. Hver to havde 12 retter mellem sig, god øl og klar vin dertil. Fra Sir Gawain and the Green Knight, et britisk ridderdigt skrevet omkring år 1400. Velkommen til middelalderlig! Ja, velkommen til middelalderlig. Nu nærmer vi os efterhånden dette års middelalderfestival i Horsens, og det her bliver det sidste afsnit af middelalderlig for denne omgang. Vi har i løbet af sæsonen været omkring lidt af hvert. Konceptet middelalderisme, middelalderinspireret beklædning, håndværk og ikke mindst musik. Disse fænomener er fast inventar på Horsens middelalderfestival og lignende arrangementer. Men der er også nogle ting, der forandrer sig fra år til år. Særligt så har festivalen hvert år et nyt tema, som både fylder visuelt på festivalspladsen, men også i form af aktiviteter og underholdning. Temaet for Horsens Middelalderfestival 2024 er Kongens Hof besøger Horsens. Mit navn er Valdemar, og jeg er jeres faste vært her på Middelalderlig. Jeg produceres i et samarbejde mellem Horsens Middelalderfestival, Aarhus Studenter Radio og podcast. I dette afsnit skal det netop omhandle emnet med Kongens Hof og hvordan man på festivalen har valgt at fortolke det. På festivalens hjemmeside står der skrevet om årets tema. I år byder vi på et særarrangement, hvor Kongens Hof besøger Horsens Middelalderfestival. Et tema, der er blevet yderst aktuelt med det tronskifte Danmark netop har overværet. Det var voldsomt, når middelalderens konger og dronninger aflagde besøg i byerne. Besøgene fungerede både som charmeoffensiv og som magtdemonstration overfor byens borgere. Hvad kunne stilles til rådighed for kongen, og var folket af den rette tro? Men hvordan fungerede kongens omrejsende hof helt præcist i middelalderen? Og hvordan har man på festivalen valgt at fortolke dette fænomen? Som sædvanligt skal vi først tale med en akademiker, der har beskæftiget sig med middelalderhistorie, men også personer, som har været involveret i planlægningen af kongens besøg på Horsens Middelalderfestival. Vores første gæst er Bjørn Poulsen, professor i historie ved Aarhus Universitet. Og så vil jeg gerne byde velkommen til afsnittets første gæst, Bjørn Poulsen, der er professor i historie ved Aarhus Universitet. Velkommen til, Bjørn. Ja, tak. Jeg er glad for at kunne deltage. Ja, og vi skal jo snakke lidt om, om Kongens Hof her i middelalderen, som flere af vores lyttere er ret interesseret i, og som også er temaet på årets festival ved Horsens Middelalderfestival. Ja. Så lad os bare lige starte med, her i senemiddelalderens Danmark, hvordan er kongemagten organiseret der? Straks kan man jo sige, at der er også noget, der hedder Dronningens Hof. Det er jo to parallelle institutioner, som fungerer øverst i samfundet. Og øverst i samfundet sidder selvfølgelig kongen, der er den mand, der styrer riget i samarbejde med sine mægtige mænd, rigsrådet i senmiddagen. Ja, og så Dronningens Hof. Dronningens Hof er den parallelle institution, som man i forskningen tillægger mere og mere betydning, også som en politisk faktor. Mange ting bliver afgjort der, og de to hoffer, kongens hof og dronningens hof, må ses i samspil. Okay, og hvordan er de her hoffer organiseret? Altså, det er noget med, de rejser lidt rundt, og
Hvem er det, der sidder på dem? Så det er jo det. Hvad er et hof? En god definition på et hof kunne være, det der, hvor kongen er. Hoffer i senmiddelalderen er en meget flydende størrelse. Nogen har sammenlignet det med en markedsplads. Der er folk, der er der. Der er folk, der kommer. Der er ingen faste organisation. Men selvfølgelig er der nogle ting, der skal holde sammen på det. Og det er i høj grad kongens embedsmænd. De folk, som hjælper kongen, marsken og hvad der nu er, hofmesteren, de er egentlig folk, der er ved hoffet, som hjælper kongen. Efterhånden gradvist bliver det så institutioner, det bliver politiske institutioner, som indgår i et administrativt apparat. Det er først en proces, der kommer i løbet af middelalderen. I begyndelsen er alle kongens håndgangne mænd. Og det her med, at hoffet bevæger sig rundt, ja. Hvordan fungerer det i praksis? Fordi når mange tænker på middelalderen, eller på sådan deres, den idé, man har om middelalderen, måske fra populærkultur og sådan noget, så forestiller man sig et hof med en stor tronsal og sådan nogle ting. Men det er der for så vidt også, fordi hoffer jo tit opholder sig, hoffet tit opholder sig på slotte, på borge. Der er jo i senmiddelalderen 40 store kongelige slotte rundt omkring i Danmark, hvor kongen kan tage ind, når han rejser rundt i riget. I den ældste tid, før senmiddelalderen, før 1300-tallet, der er det jo hallen, kongen opholder sig i, og hallen, kan man sige, bliver overtaget af riddersalen, mens kongen alle steder også har mere private gemakker. Så der er en funktionel deling mellem en stor repræsentationsrum, hvor kongen møder folket, og i hvert fald sine stormænd. Og selvfølgelig er der også nogle steder, der er mere hof end andre. Efterhånden bliver det mere og mere udpræget af en by som Kalundborg, eller København. København fra 1440'erne, 1450'erne, det bliver mere og mere landets hovedstad, hvor hoffet opholder sig længste periode. Men stadigvæk er riget af hoffet omkring rejsende og tager ud på lange rejser, og kongen skal bruge en mand til at planlægge for sig, bestille færger, bestille kroer, så hele hans følge kan komme med. Ja, og du siger, at der ligesom er folk, der kommer på hoffet, eller han møder folket her. Hvem var det, der kunne finde på at dukke op på hoffet for at møde kongen? Det er i høj grad hans store mænd, der kommer for at forhandle med ham. Der kommer bude fra udlandet og fra indlandet, og der kommer repræsentanter fra byerne, og som også fra bønderne, for at forelægge deres ting og sager. Og det sker i København, men det sker også ude i provinsen på slottene, hvor han afholder det, der hedder retterting, som er domsforhandlinger, hvor man kan komme med sine klager, få den behandlet og få en afgørelse. I senmiddagen er den skriftlig. Ja. Og hvor mange er det, der ligesom drager til? Er det noget, folk sidder og venter på, at kongen skal komme til området for at kunne løse den sag? Eller? Det er det for så vidt, men man rejser også gerne. Der er mange, der rejser rigtig langt for at forelægge deres problem for kongen. Og problemet kunne for eksempel være for bønderne, at borgerne tog deres handel eller omvendt. Det er tit sådan noget. Men det kan også være mord og stridigheder eller andre ting, som man forhandler om. Ja. Og nu nævnte du nogle af de her embedsfolk, der sidder på hoffet, men kunne du tænke dig måske vende tilbage til det og udpensle lidt grundigt, altså hvor mange embedsfolk taler vi om, der sidder her på, og det svinger vel, kan jeg forestille mig. Ja, hvor mange er der på sådan en hof? Det er jo netop svingende. Men lad os sige sådan 40-50 mennesker måske, ikke? Og når de skal rundt i landet, kan man forestille sig det vogntog af køkkenskriver og køkkenfolk, hvad hedder det, badstuefolk måske også, og så gøgemesteren, der står for det hele, og så også rigets styrende folk. Og så selvfølgelig også dem, der hedder hofsinder, som er unge adelige, som er tjeneste hos kongen. Der er gerne måske en 30-40 stykker af dem. Ja. Udover kongen, hvem er så den vigtigste i den her forsamling?
Det er rigsembedsmændene, som er for eksempel Rosten og Marsken, som står for landets forsvar og finanser. Er de også nogen, som man ligesom kunne finde på at opsøge ved hoffet, altså når det er i byen? Ja, bestemt, ja. Men altså, egentlig er det jo er vi stadig i en tilstand, hvor det principielt er kongen, der afgør tingene. Men de rådgiver kongen, og kan jo selvfølgelig måske, som ældre historiker sagt, fungere som landets statsminister. Ja. Og når kongens hof ligesom kommer til byen, og hvis vi ikke snakker Kalundborg eller København, hvor du siger, at de har været lidt oftere, men et af de her, en by, hvor kongens hof ikke har været så helt så regulært, hvordan reagerer byen ligesom på kongens ankomst? Er det en fest, eller er det mere et seriøst? Det er helt sikkert en stor fest, ja. Og det er en stor boom for erhvervslivet i byen. Der er alle sejl bliver taget til, men selvfølgelig er der også tvangsudskrivning af råvarer, fødevarer, folk bliver sat til at malte øl, og i det hele taget er alt i sving, når der kommer sådan en kongelig besøg. Ja, og er det også, det er vel også noget fest inden ved selve kongen, eller der er vel noget middag, kan jeg forestille mig? Der er den store middag. Ja. Normalt lever man måske lidt mere fredeligt ved hoffet og spiser grød og flæsk og den slags. Selv kongen er ikke altid helt vild, hvad han får at spise. Men ved de her store fester er der virkelig optræden, musik. Kongen har spillefolk omkring sig. Og så bliver der serveret fine retter med fine krydderier. I det hele taget skal man jo også opføre sig godt. Man har det, man kalder en hofkultur, eller høviskhed. Mm. Som jo netop er knyttet til hoffet. Det er at opføre sig pænt, og det er altså noget, der kommer der i 1200-tallet, 1300-tallet, og er virkelig udpræget også i 1400-tallet i senmiddagen, at man begynder at få en, som det, man har talt om, en disciplinering af folk, man ikke kaster gødet rundt i lokalet, for eksempel. Vil du uddybe det? Hvad indebærer det her høviskhed? Det bliver jo indført i 1100-1200-tallet og knyttet til ridderstanden og kongens hof. Og det implicerer jo så, at man sætter kvinder højt. Og så altså den her fest, der ligesom er i byen, og den, der er på hoffet, hvor går skellet mellem de her to? Og det er måske svært at sige helt konkret, men er det sådan, at byens almindelige borgere er inviteret til kongens fest, eller holder de deres egen fest udenfor? Jeg tror ikke, vi skal forestille os, at borgerne er med. Nej. Det tror jeg ikke. Men der er helt sikkert mange med, fordi vi har hele følget. Det er jo faktisk så mange, der kan bære på en borg. Ja. Og så er der dem, der allerede var der. Den lokale repræsentant, den mand, der hedder Lensmanden, som også er der, som også har en hel masse folk omkring sig, måske 30-40 stykker til, så den større følge. Og resterne fra middagen bliver måske også låst ud til de fattige. Og i forhold til selve dronningens hof, som sådan anden part i det her politiske, men også sociale system, hvad vil du sige, at altså udover at det er en konge og en dronning, og der er en magtforskel der, hvad er så den største forskel på kongens hof og dronningens hof? Man kommer nok ikke ud om, at kongens hof er den afgørende faktor, men dronningens hof bliver som sagt opvurderet i forskningen. Det er ret vigtigt, hvad man gør der, og hvordan dronningen kan føre politik på forskellige niveauer. For eksempel ved at arrangere giftermål for sine hofdamer med berømte og bekendte mænd, og på den måde lave alliancer i det danske rige. Måske ligefrem være med til at etablere fred mellem stridende slægter. Og det vil så også sige vel, at dronningen vil egentlig ikke i udgangspunkten rumme med på kongens hof, når det rejser rundt. Eller jo, det er hun. Det er hun også. Det er hun. Ja. Det er hun. Ja. Så hun har en rolle begge steder. Ja. Om, ikke? Ja. Ja. Så for at måske gå lidt bagom al den her viden, hvorfor noget kildemateriale er det, der ligesom er tilgængeligt i forhold til dem med kongens hof? Altså kort fortalt, hvor ved vi det fra, simpelthen det er blevet organiseret? Der har vi et regnskab over udgifterne med Christoffer Bayerns
kong Christoffer Bayerns hof fra 1447, Parsbergs regnskaber, som er virkelig givende. Der kan vi se alle indtægterne, alle udgifterne til stort og småt, trompeter, harniskmager, piber, sjælemæsserne, og også udgifter til kongens flåde, der også hører under hoffet på den her tidspunkt, til badstuemanden, og der bliver købt pærer til kongen, frugt til kongen, og kongen disponerer over alle mulige ting og sager. Så det er vældig givende, det her regnskab. Og så har vi blandt andet også en instruks for Christian II's hof, en hofinstruks fra 1522, hvor vi kan se de forskellige embeder, hvor det nøje er specificeret, hvad de skal lave. Køgemesteren, skænken, fodermasken og dørvenderen, og hvad der ellers er, hvornår kongen går til messe, og at kansleren, rigets finansminister, skal gå til messe med ham, hvor tit kapellanerne skal prædike, holde messer for kongen. For det er jo sådan, så at kongen, som sagt, går til messe tit, faktisk hver dag. Og er der ligesom nogle spændende, fordi det er noget, vi bliver med tilbage til den her podcast her med tvivlsspørgsmål, eller fortolkningsspørgsmål, hvor der kan være noget uenighed i forhold til, hvordan vi forstår middelalderen. Er der noget særligt spændende her ved Kongens Hof, hvor historikere ikke helt kan blive enige om? Der har ikke været nogen store debatter om hoffet. Mest har man jo interesseret sig for kongens styre og kongens administration. Hoffet har mindre været i centrum, og det er måske en fejl i virkeligheden, fordi der er en stor europæisk hofforskning, som man givetvis kunne få noget ud af at se nærmere på. Okay. Kan du så, og det er okay, hvis du ikke kan huske det her, men er der noget interessant der i forhold til nogle, noget, der kunne skille sig ud fra det danske hof til andre steder i Europa? Noget i praksis der? Det mest berømte hof i tiden er det burgundiske hof, 1400-tallets nederlandske hof, som er vældig prangende og sætter standarden. Og det efterligner man jo efter fattig evne i Danmark, eller den, så godt man nu kan i hvert fald, ikke? Ja. Helt så prangende bliver det ikke, helt så perfekt bliver det ikke, helt så høvisk bliver det ikke, men der er absolut penge i sving, der er gode manerer, som man praktiserer, og vi er sådan et betydningsfuldt europæisk hof. Ja. I forhold til, nu har vi været lidt omkring, hvordan de andre sådan, samfundsklasser, de reagerer på Kongens Hof, der kommer til byen. Kunne du have lyst til at bare lige kort optegne for vores lyttere, hvilke samfundsklasser vi har generelt her i siden? Inde ved hoffet færdes kongen og dronningen og hofsenderne, alle embedsmændene, som sagt. Og de kommunikerer så med dem, der er ude omkring, nemlig byernes borgere, de måske 100 danske byer, der findes på det her tidspunkt, som bestemt har noget at skulle have sagt, med dem, der har virkelig noget har sagt, det er jo aristokratiet, eliten, dem man kalder for herremændene, og det mest betydningsfulde af dem er lensmændene, der sidder på netop de 40 slotte, som kongen rejser rundt til. Og så er der jo hele gruppen af bønder, som man kalder den, fæstebønderne og selvejebønderne, som stadig har en vis politisk indflydelse, så det er ikke helt skrevet ud af historien, som det bliver måske senere, men er på vej mod en at tage politisk indflydelse. Ja. Og de her adelige eller lensmænd, er der nogle af dem, der har, de har vel også noget hoflignende, som kongen, måske inspireret af kongens hof. Helt sikkert. Udover skalaen, hvad er så forskellen der? Forskellen er skalaen. Ja. Det er den. Når vi taler hof, skal vi selvfølgelig sige, at det er ikke kun kongehoffer, man har i Europa. Man har fyrstehoffer, bispehoffer. Bispehofferne ligner rigtig meget de kongelige, og de har også musikere og øviske manerer og god mad og det hele. Og det samme gælder også det værstlige aristokrati af herremændene, som selvfølgelig også prøver at leve op til det. Jamen, hvad med i forhold til gejstligheden? Er der nogen af dem, der har noget hoflignende, eller er det noget helt andet på det tidspunkt? Det er ikke noget helt andet. Bispehofferne ligner helt meget, utrolig meget. Det er sådan set samme organisation.
også med en skare af unge adelsmænd, der tjener ved bispens hof, eller ærkebispens hof. Det sker på en borg på samme måde, så der, det er jo altså den parallelle magt i samfundet, den gejstlige og den værtslige magt har vi i den her tid, som i meget holder hinanden i skak og opfører sig på samme måde. Så høbesked er ikke kun en værtslig ting. Og så vil jeg bare lige spørge, vi nærmer os efter en slutning på tiden. Har du noget på falderæbet, som du synes, at det er særlig interessant, eller vigtigt, at vores lyttere tager med for det her om kongens hof? Ja, altså der er grund til at interessere sig mere for hofferne. Det er en vigtig ting, det er også en spændende ting, fordi der sker så utrolig meget, fordi det er så mobilt, og der er liv og levende, og gode manerer, dårlige manerer, god mad, og der er rigtig meget spændende ved det. Ja. Jamen, så vil jeg bare sige tusind tak, fordi du havde lyst til at være med. Ja, tak fordi jeg måtte. Fra den akademiske verden på universitetet drager vi nu imod en person, som gennem mange år har været direkte involveret i Horsens Middelalderfestival. Vi skal møde Annette Herbst, der er professionel historieformidler, ansat ved Koldinghus, og som har været med til at planlægge årets tema på festivalen. Jamen, så vil jeg da bare byde velkommen til dig, Annette Herbst, der er andet indehaver af virksomheden Historikum, og du er historieformidler med særlig fokus på middelalderen. Velkommen til. Tak skal du have. Annette, vil du ikke starte med at fortælle lidt om, altså Historikum, hvad er det for noget, og din verden med det her historieformidling? Ja, altså hvis jeg skal starte helt fra starten af, så synes jeg jo, noget af det, der er mest mit drive i det her, det er, da mine børn de var små, så viser det sig, at en af mine drenge har en kromosomfejl, der hedder Klinefelter-syndrom, som gør, at han faktisk har svært ved at deltage i foreningsaktiviteter. Så da vi så første gang er med på et marked for nogle af 30 år siden, så viser det sig, at her falder han rigtig godt på plads. Det er virkelig, det er noget, som han godt kan lide at være med i. Så er det ikke svært for os at beslutte, at vi skulle bare være med i de her middelaldermarkeder, som begyndte at blomstre op rundt omkring i Danmark. Så er vi bare hængt ved siden, og så er det udviklet sig. Så det er egentlig der, hvor vi starter for, jeg tror, 32 år siden. Så sker der det, at vi senere hen finder ud af, at der er rigtig meget gang i den form for aktivitet, så vi beslutter os faktisk for, og jeg synes, der er et uudnyttet potentiale i det her med at arbejde med middelalderaktiviteter. Der er både mulighed for en butik, men også en mulighed for at udvise sådan noget som formidlingen. Og jeg synes, middelalder-temaet som sådan har rigtig meget at byde på. Så jeg stifter et lille firma med en kollega i 2004, hvor vi kører noget op. Vi ender med at have 7 ansatte, men så lukker vi der i 18, og så bliver jeg ansat på Kongernes Samling på Koldinghus, hvor jeg så arbejder med alt det, jeg har oparbejdet de sidste mange år. Og noget af det, som jeg er uddannet i, det er, jeg er cand.pæd. I didaktik, materiel kultur. Det vil sige, at jeg arbejder med iscensættelse af materialer, og jeg har jo tit og ofte fokus på beklædning. Men når man arbejder med beklædning, så kan du ikke nøjes med det. På en eller anden måde, så udviger det sig. Så kommer det måske til at handle om, når man sidder og spiser ved et bord, hvad sker der så? Så handler det måske om hoffet. Så handler det måske om håndværket. Så det der med at kun at arbejde med beklædning, det udvikler sig. Så i dag så har jeg jo en vifte af aktiviteter, jeg arbejder med. Og når jeg er på middelaldermarkedet, så synes jeg, at jeg prøver at bruge det hele. Nu har jeg jo deltaget i Horsens Middelalderfestival i rigtig mange år. Jeg var faktisk med til, da vi startede det op i sin tid med Ebbe Joensen. Og det har været utrolig spændende at følge det. Og jeg vil sige, at efter det er kommet op på fængsel, så synes jeg, det er helt fantastisk. Fordi der er et rum deroppe. Men det, jeg så oplevede, når jeg var på markedet, det var, at folk var utrolig interesserede i at vide noget. Altså, de ville ikke kun underholdes. De ville også vide noget. De ville have noget dybde i den underholdning, som de mødte. Så jeg synes, det blev ligesom en hjertesag, og,
og sørge for, altså viser du en dragt, så skal de også vide, hvorfor den ser ud, som den gør. Hvilket håndværk repræsenterer den? Hvilke sociale lag repræsenterer den? Så vi kunne sådan udvikle historien, og det synes jeg var utrolig spændende at arbejde på. Ja, og du formidler jo alt muligt forskelligt. Du har også haft lavet andet lignende formidling på selve festivalen i Horsens gennem årene, forestiller mig. Ja, vi tog jo, altså vi var, ja, sammen med Krydsfelt, så gik jeg jo i gang med, og Mia, så gik vi i gang med at finde ud af, der er så mange spændende folkeviser fra middelalderen. Det er den, der hedder Herr Oluf, som er en hel beretning om Herr Oluf, som skal giftes, og han bliver advaret mod alle de der ting, han kan møde ude i skoven, hvis han lader sig friste og sådan noget. Så tænkte jeg, det er simpelthen en hel fortælling i bare sådan en sang. Og det synes jeg er sådan et emne, som bliver lidt overset, fordi man har jo brugt de her sange rundt omkring i byerne for ligesom at advare de unge mennesker om, at nu skulle de ikke lade sig friste. Så vi synes simpelthen, at vi skulle lave en lille forestilling om det. Og det, der har været typisk, når jeg har formidlet historie, det er altid, jeg har det allerbedst, hvis jeg har nogle ting i hånden. Og noget af den mest, en af de ting, som jeg synes, jeg har haft størst succes med, det var faktisk, da vi skulle lave den der historien om Danmark. Der er der en scene, hvor en gruppe fattige middelalderfolk står i en gruppe, og så spørger de mig, Annette, hvad skal vi gøre for, at de her fattige folk, man ligesom kan se på dem, at de er troende, plus at de er fattige at se på. Så siger jeg, for det første skal de alle sammen have rosenkranse hængende i deres bælter. Men de er jo ikke lavet af kostbare perler. Det skal være lavet af måske harlort, andre ting. Det skal ikke være noget, der kan spises, fordi så har man spist det, hvis man er fattig. Men små, runde harlorte, det kan man godt lave en rosenkranse af. Og så laver vi dem. Så var der en af mine ansatte, hun havde kaniner. Gina, hun havde kaniner, så hun samlede sådan en masse harlort, og så tørrede vi dem, og så lavede vi rosenkranse af dem. Og dem har vi jo så gemt nogle af. Så når vi er ude på middelaldermarkedet, så fortæller jeg også om de her rosenkranse. Og så hiver vi jo selvfølgelig den her af kaninlort op også, og fortæller, hvis man ikke er så rig, man ikke har råd til at købe kostbare perler, jamen så kan man jo gå ud og finde sådan et par. Ja. Hvad siger børnene til sådan en? De synes, det er så sjovt. De skal alle sammen røre ved den, og kigge på den, og lukke til den. Og flere af dem snakker om, at de har også kaniner derhjemme. De vil hjem og lave sådan en, og de synes, det er vildt spændende. Og flere år efter, jeg præsenterer den første gang, så kommer der nogle børn hen. Er det ikke dig med den der rosenkrans af harlort? Jo, siger de, det er jeg. Jamen, de havde også været hjemme og prøve at lave en. Det, jeg også tænker, har været spændende i Horsens, det er jo det der med, når jeg har snakket med Tine om, at hvad man kunne gøre i forhold til at både give plads til formidling, men også at varetage det behov, som nogen. Altså nu, når jeg har deltaget i så mange år, så kan jeg jo se, at der er utrolig mange gode håndværkere. Der er rigtig mange, som kan et eller andet eksklusivt. De har måske arbejdet en hel menneskealder med at sy sko, eller flet pile, eller lave kurve, ikke? Eller de har lavet glasperler, eller har et eller andet håndværk, som de virkelig har fordybet sig i. Det har måske ikke været deres levebrød, men de har rigtig mange år levet med at fordybe sig i et håndværk. Og så nogen skal man simpelthen passe på. Altså dem skal man virkelig skabe et område for at kunne fordi de vil så gerne formidle. Og det er jo ikke, fordi det koster ekstra at have det med, men de skal have et område, og de skal nøses om, og de skal virkelig passes på, fordi det er dem, vi kan lære noget af. Det er dem, der også giver noget kvalitet til markedet. Jeg ved godt, for eksempel, når der kommer de her store boder, både fra indland og udland, som næsten er et helt supermarked i emner, man kan købe, om det er smykker, ligesom jeg selv har haft, og det er tøj, og det er stof, det er mønstre, det er alt, hvad man har brug for, det er drikkekrus og skeer og så har de en meget aggressiv måde, og det har jeg også haft, i forhold til at sælge sine produkter, og det er vigtigt. Men dem, som så formidler et håndværk, som er kommet tæt på, som tæt man nu kan, dem skal vi passe på. Dem skal vi fremhæve, og vi skal nøse for dem, og vi skal sørge for, fordi vi vil alle sammen gerne have den viden, de har. Jeg har snakket igennem årene, har jeg også snakket meget med museumsfolk, omkring det, vi laver, fordi man er sådan lidt ydmyg, fordi museumsfolk, de må da vide en hel masse, hvor jeg måske ikke ved noget.
Men så fik jeg den forklaring af Lennart ned fra Åbenrå. Han sagde også, jamen altså, ja, han kan sidde og læse om det. Han kan studere i jorden, han kan gøre fundene, men han kan i virkeligheden ikke sidde og prøve at få det ud igennem fingrene. Han kan finde et redskab i jorden, han kan finde nogle materialer, men at sidde og sy et par sko, det har han jo ikke gjort. Så han siger, den kombination af at have noget viden, og så gøre det med sine egne hænder, den er guld værd. Den er guld værd i forhold til formidlingen, og så må man bare øve sig i at lægge alle lagene på, hvordan var samfundet dengang, da man sad og syede de her sko, for eksempel. Så det synes jeg, det er rigtig vigtigt, at vi giver plads til sådan noget. I forhold til den her filosofi, du snakker med, at lade, ligesom, den lade det uperfekte komme lidt til udtryk, hvordan har den været relevant i forhold til årets tema på festivalen, hvor det jo netop er toppen af samfundet med Kongens Hof, der bliver fremvist? Ja, altså, grunden til, at jeg synes, at årets tema kunne være rigtig godt, altså det her kongen kommer, det er, at mange faktisk har en forståelse af, at kongen, det er ham, der bor på slottet. Og der bor han i en masse glans og har det rigtig godt, og så kommer folk til ham. Sådan har det jo ikke været. Altså, man havde jo hverken Facebook eller aviser og sådan noget, men så kongen, han bliver nødt til at rejse rundt, og han har også, de regerende konger har også været forbi Horsens. Så de skulle rejse rundt og vise, hvem de var. De skulle holde styr på, de skulle undersøge, hvordan går det med ressourcerne i det her område. Retssystemerne, bliver der holdt styr på folk, opfører de så ordentligt. Og så skulle han jo også vise sig for ikke at få fjender. Og så hoffet. Vi vil så præsentere et lille hof, sådan at vi ligesom har fokus på moden. Altså, hvad er en strudhætte? Hvad koster tingene? Hvad koster en silkekjole, som jeg fortalte lige før, ikke? Og hvad er det for nogle trends, der er inden for mode? Fordi moden, den begynder jo virkelig at tage fat inden for kongehuset omkring 1300-tallet. Den måde, jeg har været inde og arbejde med Horsens Middelalderfestival i år, det er, at jeg har haft nogle møder, hvor jeg har inspireret til at, ligesom at lufte mine erfaringer og mine idéer, hvad man kunne udvikle på, og hvad jeg synes, der mangler, og hvad jeg synes, der er stærkt. For jeg synes jo, i det hele taget, synes jeg, det er et stærkt koncept, det man har i Horsens. Det er jo fantastisk. Og jeg kan se, det er et af dem, nu har jeg været med så længe, så jeg kan se, det er et af dem, der bliver ved med at være der. Og de har jo virkelig noget at bygge på, og de har en vilje til at bygge på nogle samarbejder og skabe et fundament, så det ikke kun er et engangsforetagende. Så man vil det virkelig i Horsens. Så derfor så har jeg foreslået det her med at kongen kommer som system i år, som måde, man kan udvikle ting på, og også i fremtiden. Men også det her med de små grupper, men også det her med håndværkerne, de får plads. Og så synes jeg, det er vigtigt, at man også hele tiden er åben over for, at der kommer nye grupper ind. Så i år har vi fået planlagt, at de her kæphesteryttere, de kommer ind fra Kværnbækgård kæphesteryttere, fordi i 1300-tallet er der nogle billeder, hvor man har serveret til hest, hvor hesteryttere, altså tjener til hest, kommer ind og serverer for kongen. Og jeg tænkte, det kunne simpelthen være spændende, men vi kan jo ikke have heste indenfor. Så derfor så kommer de kæphesterytterne ind. Så de bliver en del af markedet i år. Eller det er en forening, der eksisterer i forvejen? Ja. Eller, ja. Og så starter vi der, og så kunne vi jo lave nogle andre ting næste år. Fordi noget af det, Horsens også repræsenterer, det er det her kæmpe samarbejde, der er med utrolig mange foreninger, institutioner og andre, som har boder på stedet, og det har jo altid været så fascineret af. At de ligesom får et ståsted til at udvikle deres område. Så det er noget, jeg er meget bidt af. Og så har jeg så også et spørgsmål til dig, som vi stiller de fleste af vores gæster, som folk reagerer lidt forskelligt på. I forhold til din historieformidling og de her rekreationer af middelalderen, eller det her tøj inspireret af middelalderen, hvordan tolker du så begrebet autenticitet? Ja. Og hvad betyder det for dig? Jamen, jeg synes, det vigtigste... Jeg ved godt, at der er nogen, der kan blive irriteret over, når man snakker om autentisk, men det kan virke provokerende på nogen. Det ved jeg jo også, når jeg har haft min egen virksomhed, fordi jeg møder så mange. Men jeg synes, historie er en inspiration
Og jeg kan se, hvis folk starter et sted, og så udvikler sig. Det er udviklingen, der er det vigtigste. Hvis man starter, så er det næsten lige meget, hvordan du starter. Bare du er med, og så du udvikler tingene hen ad vejen. Jeg synes ikke, det er vigtigt, det er autentisk. Men arbejde med din viden, og så bring den med dig. Så bliver det lige pludselig også synligt i det, man bærer. Ja. Så jeg synes, det er et drive, det er en arbejdsmåde, en måde, man kan udvikle ting på. Er der noget særligt, som du ser frem til ved årets festival? Ja, altså det er jo altid meget spændende, om det hele det klapper til tiden. Altså det her med, jeg kan godt se, at vi har et meget tæt program inde i Vestsalen, men vi er meget spændt på at se, hvordan det lykkes med, fordi der må kun være 100-800 mennesker derinde. Så vi skal holde styr på, hvor mange der kommer ind, og hvor mange der går ud. Så det bliver en helt ny måde at skal have alle de her mennesker ind og ud, og så det ikke bliver for fyldt. Så det er meget spændt på, hvordan det kommer til at fungere. Og så kommer der jo altid noget uforudset. Men jeg synes, hele konceptet er jo meget sådan afslappet. Og jeg synes simpelthen, at de medarbejdere, der arbejder med det, de er så service-minded og så søde og hjælpsomme. Så jeg er slet ikke nervøs for, at det kommer til at klappe. Men den største udfordring bliver nok den der, hvordan tager folk imod den her Vestsal? Kan vi styre menneskemængden? Fordi nu lavede vi jo sidste år, Kirstine og jeg, der lavede vi jo også kongebord til højbords med kongerækken, hvor vi havde lige fra Erik Klipping og op til Christian den 3. Så vi havde de her kongelige siddende på række, og der viste det sig, at vores telt var simpelthen ikke stort nok, fordi pludselig stod der bare så mange mennesker udenfor, og det var kun de forreste rækker, der kunne se. Så jeg glæder mig jo bare til at folde det her mere ud, sådan at mange flere mennesker kan se, hvad vi laver, og høre, hvad vi laver. Og så vil jeg i hvert fald have i fokus det her med, at kongen er ikke hvem som helst. Altså nu i år er det en fiktiv konge, fordi der er jo mange konger, der har været forbi Horsens. Men hvis vi skal arbejde med det bredt, så bliver vi nødt til at tage en fiktiv konge. Vi har ikke noget navn på ham. Det er bare kongen. Så vi udbreder det her kongesystem, og så gør opmærksom på, at han er ikke hvem som helst. Det er i hvert fald, det åbner også med mange muligheder at kunne have det lokale i fremtiden, forestiller jeg mig. Ja. Ja. Jeg tror, det var ved at være den tid, vi havde. Men tusind tak, for du har lyst til at være med i podcasten. Og så er der jo bare, altså når det her udkommer, det her afsnit, så er det jo allerede på fredag, at der er festival. Så det er jo lige om lidt. Middelalderfestivalen skriver på deres hjemmeside: hele årets særarrangement kan opleves i Riddersalen, hvor der vil være iscenesættelse af kongens eskapader, når han aflægger Horsens et besøg. Oplev det i teaterform, når teatret Komediehuset viser de mange groteske scenarier frem, eller overvær iscenesatte foredrag, når kongen ankommer til taffelbordet, eller til en af koncerterne, der kan nyde sin særlige ro i Riddersalen. Ind imellem de mange indslag er der åben udstilling, hvor du kan være dig igennem kulissen af det prægtige taffelbord, de særste retter og det yderst nødvendige toilethjørne med hø og spande. Komediehusets teaterstykke er det største element i årets tema, og det kommer til at blive et af de mest ambitiøse indslag i festivalens historie. Som afsnittets tredje og sidste gæst vil vi nu tale med Nicolas Åsberg, der er eventkoordinator, instruktør og skuespiller ved Komediehuset. Hej, det er Nicolas. Hej, det er Valdemar. Ja, hej. Hej, er du klar nu her? Det kan du tro. Ja, super. Jamen, tak fordi du har lyst til at være med, først og fremmest. Men det vil jeg da i hvert fald. Ja. Vil du ikke starte med at fortælle lidt vores lytter om Komediehuset generelt, som institution, og måske noget, fordi I har været involveret ved festivalen før. Fortæl lidt om, hvad I har lavet tidligere år. Altså, vi er jo et teater og en teaterskole, som vi har
vi har op omkring 200 elever, der går på altså sådan hverdagstilbud, fritidstilbud, som altså decideret teater og teaterforestillinger og sådan noget. Så har vi så en masse skoleprojekter og alle mulige tilbud, som børnehaver og skoler og i virkeligheden alle mulige kan gøre nyt af. Kommunalhuset har eksisteret siden 2000 cirka. Det vi så også specialiserer os i, det er det her med at være en del af for eksempel kulturtilbud i Horsens, som for eksempel Middelalderfestivalen, hvor vi så laver nogle store produktioner, som for eksempel spiller på Middelalderfestivalen, eller Horsens Teaterfestival, eller sådan nogle ting. Vi har tidligere været med i Middelalderfestivalen nærmest hvert eneste år, siden Komediehuset startede, i alle mulige forskellige afskygninger. Så det afhænger meget af, hvordan festivalen ser, at de kan bruge os. Altså det, vi er jo også under Horsens Kommune, ligesom festivalen er. Så derfor så har vi sådan egentlig et ret tæt samarbejde. Ja, man kan vel også sige, det er ret meget i centrum i år, måske det I har lavet. I hvert fald i forhold til temaet og sådan noget. Jamen det er nemlig tit sådan, at når der er et tema, så prøver vi jo selvfølgelig i tæt aftale med selve festivalen, og så gå ind under det tema. Altså et år var temaet sådan liv og død bag portene. Og der var det så ligesom det her med at vise, jamen, hvordan altså hvad foregik der, når man kom ind i sådan en middelalderby. Ja, har du lyst til at fortælle mig om årets forestilling? Ja, altså det er nemlig det, at i år er det sådan meget, det er lidt mere en decideret teaterforestilling. Men fordi vi har ligesom den opgave, at man kommer ind i den store vestsal på Spængsler, som så på magisk vis er omdannet til en stor riddersal, og så der skal man jo så ligesom gerne som festivalgæst opleve, hvordan sådan et middelalder højbord kunne have fungeret, eller et middelalder højbords tafel. Og vi har selvfølgelig haft hovederne blødt i de sidste lange stykke tid, og vi kom frem til, at hvis vi sådan skulle vise, jamen her kan der jo ske alt, så de historiefortællingerne om de her højbord er jo vanvittige. Altså, det er lige før, at selvom vi laver teater, så overstiger det næsten sådan teaterdramatik. Fordi der skete jo nogle fuldstændig tossede ting sådan igennem årene. Og derfor var vores beslutning også hurtigt, at vi vil lave en decideret forestilling, som tager cirka omkring 45 minutter. Og man kan sige, at 45 minutter er jo ikke så lang tid for at vise et højbord, der kunne vare mange, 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 mange timer. Så derfor så bruger vi en rigtig mange teatralske sådan virkemidler. Og man kan sige, at det er også en stor forskel fra tidligere år, hvor vi har været meget tro det sådan reelle historiske perspektiv, så er det i år mere, at vi skal nå at vise rigtig meget på 45 minutter. Vi vil gerne tage gæsterne med ind, og de skal gerne nå at se, at der blev selvfølgelig spist, og der blev lavet underholdning, og der var måske rettergang, eller hvad hedder det, domsafsigelser og alt sådan noget, og det er jo meget noget på 45 minutter, så derfor så er det sådan en rigtig konkret 45 minutters forestilling, hvor vi så også tillader os at springe i tiden. Altså står det ikke en til en et højbord, men det er en sådan en decideret forestilling, hvor vi springer lidt i det hele, og så prøver vi selvfølgelig at gøre det så middelalder historisk korrekt, at der havde I også det her simultane teater med, hvor scenen sådan kan være lidt rundt, hele rundt op, og publikum skal vende sig rundt. Så det bliver
det bliver sådan meget totalt teater. Ja, hvor omfangsrigt er det her? Altså, hvor mange folk er der med i det? Og hvordan kan deltagerne på festivalen opleve teateret? Vi har lige omkring 50 skuespillere med, hvor en stor del er frivillige skuespillere, og rigtig mange af nogen, der har været med i mange år, og som også er sådan en del af det, den gruppe, der tit er med, når vi laver noget komediehus, om det så er en juleparade gennem byen, eller middelalderfestival hver eneste år. Det er sådan næsten en tradition. Så derfor er der også mange, der sådan kender festivalen rigtig godt, og kender den måde, vi arbejder på festivalen. Så er vi også nogle skuespillere og instruktører fra komediehuset, som er involveret. Så sidder jeg og skriver manuskript sammen med vores teaterdirektør eller leder, Thomas Nielsen, som også er instruktøren på hele projektet. Ja, så har vi jo, men det er så også faste instruktører fra og skuespillere fra komediehuset, som sådan står for alt, hvad det hedder, rekvisitbyggelse og manuskript og den slags. Og så alle de her folk, der møder ind. Hvor har I taget jeres inspiration fra i planlægningen af det her stykke? Er det historiebøger? Har I ligefrem haft fat i nogle historiske kilder? Og har I også måske taget noget inspiration i noget moderne fiktion? Vi har hævet i alt muligt, fordi som sagt, så har vi været med i rigtig mange år. Så allerede der ligger der jo noget viden og en eller anden form for ekspertise. Både i sådan det rent lavpraktiske med publikum, hvor står publikum, kan publikum se nu, og så videre. Og hvad er det for en type publikum, og hvad er det, der fanger, når det er sådan noget, vi kommer lige forbi, så skulle det gerne fange. Der er jo hele den del, altså noget erfaring på festivalen. Jeg har tidligere arbejdet som medarrangør på festivalen, så jeg kender også rigtig godt både til festivalen og også sådan efterhånden til altså til tidsperioden. Og så har vi haft Annette Herbst indover os, som har kommet med en masse fantastiske historier og kildeberetninger om højbroer og det her med, når kongen kom på besøg, og hvordan at egentlig kunne vende en hel by på hovedet i den periode. Og så har det været rigtig vigtigt for os, at man kommer ikke ind og stiller en konkret historisk konge. Forstået på den måde, at man kommer ind, og så oplever man, man skal jo ligesom få et overblik over, jamen, hvordan kunne det have set ud? Så vi har ikke fundet et eller andet bestemt højbord i en eller anden bestemt by, og så ligesom dramatiseret det. Vi har i stedet for taget alle mulige beretninger, både noget vi selv har researchet, og noget vi har fra hende nette. Og så har vi på den måde stykket det sammen. Så der er noget der med balancen mellem underholdning og det formidlende, hvor at I måske læner mere over i det underholdende, men har helt sikkert også noget formidlende i det. Ja, altså jeg tror vi vores mål er, eller det tror jeg ikke, det ved jeg. Vores mål er at formidle oplevelsen, hvis man kan sige det, altså frem for at formidle sådan helt konkrete, ja, historiske begivenheder eller helt konkrete, og det er ikke fordi at vi, altså det er ikke fordi at vi sådan på den måde snyder, fordi at nu har, som jeg nævnte, jeg har selv været med som arrangør på festivalen, og der gik jeg jo også rigtig meget op i, at alt det var så nøjagtigt som muligt, fordi det er vigtigt. Men når vi står i sådan en situation her, hvor vi har så meget, vi skal nå at vise på så kort tid, så bliver vi nødt til at åbne lidt op, for så kan publikum simpelthen ikke følge med, hvis de skal nå at have alle de forklaringer. Så der er helt sikkert en forskel på at være formidler og være oplevelsesskabende. Ja.
Det sidste ikke, at man ikke kan få en god oplevelse ved at være formidler. Det var ikke. Nej, altså, nej, helt sikkert. Det er heller ikke. Ja. Du siger ikke nogle ting, som vi ikke har hørt fra nogle af de andre, og det er jo også. Vi snakker meget i den her podcast om begrebet middelalderisme, som er de her rekonstruktioner af middelalderen, så ofte har noget kreativt i sig. Altså, der kan man sige, Game of Thrones er også middelalderisme, hvor man kan lære noget om nogle ting, der er sket i middelalderen, men det er jo fiktion. Ja, lige præcis, og det er også lidt det, jeg mener. Altså, hvis man kommer ind som ikke kyndig i middelalder eller i den der historiske periode, som den festival her lige omhandler, så er det ikke sikkert, at du lige er givet til at skulle lære 100% om en eller anden konge, eller hvordan det præcist var. Der er sådan noget, det kan nogle gange bedre hænge fast, hvis man ser sådan lidt mere overordnet blik. Mm. Og det er klart, så fordi vi er et teater, og fordi at vi også fordi vi synes, det er sjovt, så skruer vi jo også på nogle parametre, sådan at det bliver ekstra spændende og ekstra seværdigt. Ja. Jeg har et sidste spørgsmål til dig, og det er sådan lidt et komplekst spørgsmål. Der er nogen, der... Eller, så spørgsmålet er, hvad betyder autenticitet? Eller hvordan tolker I begrebet autenticitet i forhold til det her projekt? Og det er sådan lidt det, som mange af de andre gæster har lige haft lidt forskellige svar til. Så det er også okay at ikke at have en mega udfoldet forklaring på det. Ja, men det går jo på en eller anden måde lidt i rådsråd med det, vi også lige var inde på. Så det, altså, jeg synes, autenticitet er virkelig vigtig. Og det var den også. Det synes jeg, at vi er på en festival, som er en middelalderfestival. Og så skal man jo selvfølgelig også være ligesom bruge det som pejlemærket. Men det er klart, at vi er... Vi er der også for, at det skal være spændende, så vi bliver nødt til også at tage nogle friheder gang imellem. Ja. Så, ja, altså, det er super vigtigt. Det er rigtig vigtigt, men ja, det er med i vores tilfælde, der vil det være med frihed, kreative friheder. Yep. Tak for dine svar, og tusind tak, fordi du havde lyst til at være med i podcasten. Jamen, det var det så lidt. Når dette afsnit af Middelalderlig udkommer, er der under en uge til Horsens Middelalderfestival 2024, hvor du kan opleve Komediehusets forestilling, men selvfølgelig også utallige andre indslag. Selv skal vi på Middelalderlig både se forestillingen, besøge boderne og til koncert med Moro, Virlej og Horsens Klosterkirkes munkekor. Og det er som et minimum. Hvis man ikke er træt af at lytte til denne stemme efterhånden, så må man også kigge forbi og skrive, at Valdemar holder oplæg om senmiddelalderens ridderlitteratur og kong Arthur-legenden. Når dette afsnit er forbi om få minutter, så var det næsten det for denne første sæson af Middelalderlig. Vi har været vidt omkring, og vi håber, at I lyttere har fået dybere indblik i nogle af aspekterne på festivalen og de overvejelser og refleksioner, der kan være i at være middelalderlig. Dog kommer vi også nogle få uger efter festivalen til at udgive et kort refleksionsafsnit, hvor holdet bag podcasten diskuterer den første sæson og taler om podcastens fremtid. Vi har nemlig allerede flere idéer til, hvordan man skal gribe en sæson 2 an i 2025. Endnu en gang tak for at lytte til Middelalderlig. Som altid er du meget velkommen til at skrive til os på middelalderlig@aasr.dk, hvis du har ris, ros eller andet spændende, som du synes, vi skal inddrage i podcasten. Du må meget gerne følge podcasten på Spotify og de sociale medier. Vi er både på Facebook og Instagram. Podcasten produceres af Valdemar Lenshov, Lasse Holmelund og Morten Ring Jørgensen, med assistance fra Tine Nørgaard og Tina Sej Hansen, projektkoordinatorerne på Horsens Middelalderfestival. Vores jingle er skrevet og indspillet af bandet Moro. Vores logo er tegnet af kunstneren Cecilia. Og afsnittets gæster var Bjørn Poulsen, Annette Herbst og Nicolas Åsberg.